Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi spille Arena, og vi skal simpelthen kun lande i Tilted Towers. Det er simpelthen sådan, at vi spillede den anden dag med Saki og Shomi, hvor vi kun landede, og Isco også, hvor vi kun landede i Tilted, eller næsten kun i Tilted. Og problemet i de normale games, det er, at du får ikke liv på kills, du får ikke match. Så, der er det bare den, der kommer ind til sidst med fuld HP og nogle mats, der vinder fighten. Der vinder tiltet. Fordi du ikke... Du mister så meget HP i fights, at det går simpelthen galt ellers. Så vi prøver de arena. Jeg snakkede Sejleren om, at der er det faktisk meget sjovt at lande. Det gør de også i Champ, åbenbart. Der lander hele serveren der også. Fordi der er bare fest, og så får man nogle kills, får man noget liv og nogle mats. Og så er det faktisk... Altså, kan man faktisk holde til at være der på en eller anden måde. Jeg tror stadig, det kommer til at lagge hele tiden, men... Ja, vi skal det prøve. Jeg har en krone, så den går vi ned og donerer til en tilfældig person, der bliver rigtig glad for den. Det er rigtig godt. Så kan jeg også se, at jeg fikser den her lidt, sådan at bloomet ikke er så voldsom på den. Men det er bare ikke en af at være nok i forhold til en MK7 stadigvæk. Sneen falder. Eller gør den ikke sen, smelter. Stadigvæk mere og mere kan se. Okay. Tilted Towers. Here we go. Det, der er heldigt ved at gøre det solo, det er, at jeg kan ikke finde noget at lande. Jeg kan ikke sådan sige, at nu lander vi i Clock Tower, så får en god landing til det. Så nu gør vi sådan her, så ser vi, hvor lander vi nogenlunde til, og så lander vi der. Det er meget bedre solo. Men jeg kan godt se, at der er stadig folk, også om det er arena. Sniper, det skal jeg ikke være en del af. Det er også en sniper, det skal jeg ikke være en del af. Joink. Man fik kunne få en væg i det spil her. Sådan virkelig. Nice. I got the wall. Der er der gang i den. Man kan faktisk godt se, at det er semi-fedt i arena. Fordi man der får healing og sådan noget. Og det er bare det normale, det er bare fucked. Der er der gang i den! Og der sidder stadig folk med sniper overalt. Nej, jeg skulle bare ramme et SMG-skud! What? Ej! Okay. Det er ikke en dum start alligevel. Jeg skal lige have ændret noget, fordi det fucker mig virkelig op, kan jeg godt mærke. Fordi det gør jeg i starten af sæsonen, fordi jeg tænkte, jeg kommer ikke til at spille med SMG. Der ændrede jeg på det herinde. Sådan at snipers automatisk kommer i slot 3. Men nu bruger jeg altså SMG mere, end jeg bruger det andet. Så jeg skal nok lige have ændret det. Så vi skal have SMG der. Og så sniper, det må bare komme der, hvor den kommer. Altså, det er ikke, man bruger den ikke så meget, som man bruger SMG. Så det er vigtigt, at den lige har sin plads. Jeg havde også lovet at donere min krone væk, så altså, hvis det var gået godt, så havde det været... Eller bedre, så havde det været dårligt. Så. Nu har jeg ikke nogen krone smidt væk. Jeg er sådan, hvor skal jeg lande henne? Jeg har allerede glemt, hvad det er. vi var roligt. God landing. Nej, jeg er en, der får killet. En bitch. Hvorfor den gør det, når man sigter med en P7 rifle? Så nogle gange, så gør den sådan, flikker den sådan op. Det er altid til højre. Det er aldrig de andre veje.
Han ramte mig godt, inden han døde. Han er ikke død. Han. Oh. Ups. Hvorfor er det alle døre i tiltåbet den forkerte vej? Hvorfor er det også guld, der sætter sig fast? Der er faktisk mange spørgsmål i det spil her. Okay, så man kan ikke købe guld, det virker det ikke til. Den er også meget fint. Nej, hvor en heldig! Nej! Hvorfor er det hans lock, når det var ham? Oh my god. Aha. Ej, det var loco, synes jeg. Så det er lige hans loft. Oh, perfekt timing. Holy shit, man skulle tro, at det var scriptet. Måske lidt for langt ned. Okay, Booth. Ah, ved du, er du for en fæk, Booth? Det var risky. God start. Kom og lige hygge sig. Forbi om jeg skal åbne en dør i tillægget. Jeg kan simpelthen ikke. Er det bevidst? Jeg ved ikke. Det virker mystisk. Jeg tror det var den dårlige, right? Der er en stadig sådan en hemmelig kæm. Ja, det er der. Okay. Selvom der er ikke meget loot her. Der er en palle. Og der er ikke tornado, ikke kompere. Hvad er det? Jeg vil sætte til sniperen med. Det er bare så sat, når man rammer ind i hovedet. Lige dør. Det er så ud. Galt, der er mange ambient sounds herinde. Det var da helt vildt. Må da det gøre lidt ondt, det der. Gør det samme, man altså. Flexshot! Bare ikke ud og rulle til mat her med. Oh fuck. Ej. Der var han. Han ville bygge meget. Jeg skal virkelig lade for de der. Var jeg ikke blevet takket? Ah. Wait, what? Jeg skal lade... Åh, der er en. Jeg skal lade, hvor de er henne. På det nye map. Sammen med campfires og sådan noget der. Jeg har ingen idé om, hvor de er henne.
Okay, godt loot. Much, what? Du kan se, altså det er virkelig mærkeligt, fordi lige nu, nu kan se, mit sigtekorn, hvis jeg vil sådan spraye bare for at skyde, så skyder jeg på det der, hvor græsset møder stenen. Men hvis jeg højreklikker, så flækker den derop. Hvorfor gør den det? Nu gør den ikke mere. Det er bare nogle gange, den gør det. Og det er rigtig frustrerende i en fight. Eller hvis man lige skal til at laser en, man så tænker, åh, jeg har et laser, så ender sigtekornet herop. Og jeg er markeret, det kan man bare ikke se mere. Nå, okay. Nu kommer der ikke mere, ja. Han har snipet mig i luften. Okay, så man kan ikke... Er det bare i arena, man ikke kan se det? Eller har jeg kommet til at slå et eller andet fra ved en fejl? Tøller på det. Må lige en shotgun. Hvorfor er det altid den der? Den giver jo ikke af. Jeg gerne vil have en krone. Oh. Det var overhovedet ikke det, jeg ville. Ej, det var lige en lille mistimer, vil jeg sige. En død storm. Det var en... Næh, det ikke jeg. Han er Spider-Man, ham her. Let's go! Okay, arena, det er faktisk ikke dumt. Og lad lige tilte. Altså, det er jeg faktisk rigtig overrasket over. Jeg kan lige en dans her. Det ved jeg ikke. Nå, pis. Ej, det kan noget. Det, altså, dengang jeg sejleren, han sagde det, jeg tænkte, hvad fanden mener du? Altså, men det kan jeg godt se, fordi... Det der... Jeg sagde det også i starten, men det der forfærdelige ved det, det er jo, at man lander, og så... Næster du alt dit liv for en SMG-fight, og så har du 2 HP, og så kommer der en ny ind med fuld HP. Her får du alligevel liv, plus du får match, som du ikke får i Tilde normalt. Altså i Tilde, der er jo ingen match. Der er nogle enkle paller i nogle bygninger, ellers skal du gå og smadre møbler. Altså, nice. 10 kills også, det er ikke, altså, det er noget 3 games eller sådan noget, men altså, 5, 10, det er 20 kills på strikken. Det er jo, altså, hvis man tænker på, at det er mig, så det er nice. Det havde jeg ikke regnet med. Jamen, jeg tænker, at det er en fin en lige at slutte en på den her. Det var næsten en sætning, faktisk, det der. Så ja, vi skal lige lide videoen. Og mange gange smidt et like, det var så kæmpe stor pris på. Og så må have en god dag. Bye bye.